Hvis vi må låne jeres ører, så skal I bare høre. Vi er ikke kun de skøre. Vi får en radio op og køre. Claus, kongen af kultur. Mediechef, der vil fandme sige, der skal være plads til pigerne, for de er fandme dejlige. Og nu skal vi gøre rigtig meget plads. Her kommer Kirsten. K til det B til det SKH. Kirsten B, hun får din pick op at stå. Du siger, det var en anden tid dengang, men vi er trætte af din gamle slidte chefsang. Der er nye boller på suppen, og det er ikke dine boller. Og du har ikke nogen flot pick, ligesom noller, så pak den væk. For når jeg går til værks, så er det ikke Sofie Galinda, vel Mikkel Hertz. Og det skorter ikke på blåskjorter. Der blev suskedotter med for meget porter i blodet. Så snittet til at mose deres morter i skødet på en tv-reporter med unge brystvorter. Hey chef, du fanget jagten. Nu er det kussen, der har magten og æren i behold. Få det ind i din klold, vi er ikke mere på hold med det tissetrol. Så nu gode råd, dyrby. Men du får et gratis, jeg skal ikke være kry. Du er for gammel, du er for grim, og jeg gider ikke at knæppe dig. Det er en anden tid nu, bye bye. Vi synergerer alright. Vi rutinerer så tight. Guldhøjden den alright. Vi er så tæt på dig, du ikke fatter det. Vi synergerer alright. Vi rutinerer så tight. Guldhøjden den alright. Vi er så tæt på dig, du ikke fatter det. Du fandme så pisse dygtig. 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 Skib skal på stubber nu. Du smager så jævlig. Du fandme så pisse dygtig. Jeg råber nogle cola. Super stramt. Kanon. Det var det. Tak for i dag. Selv tak. Vi ses. Hvad synes du? Ej, jeg synes, der var fed hammer på. Ja. Man står og kigger på Kirsten Birgits røv. Den er jo gigantisk. Når jeg ser hendes røv, så tænker jeg altid, den skal knippes tilbage til stenalderen. Hvad går du ellers og laver for tiden? Jeg laver det her frihedsbrevet. Og det er nyheder på e-mail, ikke? Ja, det må jeg sige. Hvad med dig? Jeg har sådan en julebod her i december. Hey, I to! Jeg hørte faktisk godt alt, hvad I sagde om mig. Og nu skal jeg sige jer en ting. Jeres små mellemlederpikke, de vil ikke engang gå klip min røv tilbage til finanskrisen. Det er en anden tid nu. Så fat det lov!